Det var i hovedet. Så har han fået frugt. Hvad er skræmsmanden? Han kender sin plads. Så går vi ned med det senere. Det er jo sat med forægget, det der. Du behøver der at skal helt ind. Nej, så bliver der kassebukket, mand. Ej, det kan jeg lyst til. Prøv at tage kassen ud igen. Nej, vent, chill os.